Man lærer hjernedødt meget. Det er helt vildt, så meget man lærer. Man hjælper hinanden igennem den her uddannelse. Det tror jeg ikke, man gør på samme måde på andre uddannelser. Der er ingen arbejdsløshed. Der er gode lønninger. Så det er også mega motiverende at være i et studiemiljø, hvor der er sådan en fælles gejst for uddannelsen. Det er nogle fede typer, der vælger at læse til ingeniør. Ja, altså totalt upartisk synes vi jo, at det er verdens bedste uddannelse.